Ja, det er rigtigt. Der var mor. var Der var vi 18 og 19 år. Det var Kajas mor. Ja. Og du kan godt se, det er din mor. Hov. Ja. Der. Og Moster Su. Ja. Ja, du har styr på det, Kaja. Det var min Det er Moster Su og Moster Janne. Ja, det er også din mor, Digi. Hvem er det der? Ved du det? Det er rigtigt, det er Digger. Det er dig. Det er du en lille baby. Det er en lille baby. Det var du nemlig. Jeg er ikke en lille baby mere. Nej, det var du. Er det der også mig? Det der, det er Kaja. Okay. Og det er også Kaja. Ved du, hvem det der er? Hvem er det? Kaja. Nej, Hvad hedder hun? hun hedder Moster Lotte. Ah. Dengang jeg var en lille baby. Synes du, hun ligner Kaja? Det gør hun altså også lidt. Og hvem er det der? Det er Moster Janne. Det er Moster Mormor. Hun ser lidt mærkeligt ud. Sammen med fætter David. Og hvem er det? Det er Moster Helene. Med Lea og Digi, der kun var 3 uger, tror jeg, eller sådan noget der. Og mig, Moster Lotte og Moster Susse og fætter Lillemand. Den her lille fætter mand. Hedder han det? Ja. Nå. Ja, det kan man jo også hedde. Ved du, hvad han rigtigt hedder? Ja. Hvad hedder han? Mand. Mand? Ja. Jamen, hvad er hans navn? Og papa. Var du ikke med, da han blev døbt i kirken? Hvad var det for et navn, han fik? Fætter Ditlev. Ditlev Ulrik Bi. Hvorfor? Han ser lidt mærkeligt ud. Og ser han lidt mærkelig ud? Ja. Nå. Må jeg lige se? Nej. Må jeg lige se? Okay, jeg slukker lige, ikke?